Hej Jonas, og hjerteligt velkommen til Unicorn. Så ja, vi spiller sammen med Victor, Kasper og Emil. Så ja, og skumbananen. Men han er ikke inde lige nu. Så ja, vi skal bare ud af hans celle og skal prøve at flænge vagt, når vi lige har fået fuld en gædring. Skal vi ikke? Ja. Hvad hedder nu den sidste diskvitter? Sådan der. Ja, okay. Men jeg har jo ikke engang en YouTube-sal endnu. Nå, ja, det skal jeg nok spørge. Åh! Okay, dreng, nu tror jeg altså nok, at vi har nok til en celle. Hallo, nej, lad være med at løbe ud af mine, på grund af, så vi nemmere at dræbe, for det er en diagar jo. Så kom lige her hen. Lå, der er en dia der. Nå, jeg tror, man kunne hakke den. Okay, kommer du. Emil, kommer du. Er det? Kom, hak. Nej, der er ikke pvp herinde. Okay, kom, nu løber vi. Ja, det skal jeg nu. Jeg magter bare ikke at gøre det, når jeg løber her. På grund af, så kommer der sikkert hende der diagran og flækker os. Jeg ved ikke, jeg har prøvet at se ham der. Okay, shop. Den er her. Shop er herovre. Sæl. Der. Det var sgu ikke x-ray. Jeg kender bare sådan noget, når de gør det der. Der. Wow, man får meget ud af Cobblestone. Ej, en fed server. Lel. Ja, gem jeres jern, selvom jeg kom til at sælge mit jern. Kæft, det er også bare god, mand. Okay, kom. Vi løber. Kom her. Emil, kom tilbage, ellers bliver vi helt sikkert dræbt af hende der jern. Okay, nu kan vi løbe. Så flækker vi ham. Bandeklubhus. Ja. Okay, Universe Korn celler kommer snart til. Jo, her er der nogen. Der er en gang efter os! Vend jer om! Jeg blev bange. Kom. Ja, bare vend jer om. Nej, Kasper, kom tilbage, inden du dør! Kasper dør! Nej, jeg dør også nu! Nej, jeg får ham! Holy crap, en combo jeg fik! Kasper, kom ud hurtigt og slå til ham! Kasper, til tiden! Nej, jeg vil lige være for ham, Kasper. Jamen, jeg vil lige være for ham der, Iron Guy. Han kunne ikke ramme mig. Jeg forstår ikke engang, hvorfor. Så køber jeg den her selv. Fed. Drenge, kan vi ikke bare lave en celle til et rent kisterum? Ja, det finder. Hvordan gør man? CB, nej, det var ikke sådan AS friend. AS at friend, okay. Uh,
jeg kom til at skrive det der AS forkert. Nå, det vi alle sammen skal lige logge ind og ud, okay? På grund af, man kan ikke... Nå, man skal, alle sammen skal lige hurtigt logge ind og ud. Sådan der, jeg er inde igen. Okay, nu kan jeg adde jer. Sådan der. Så skulle Emil også blive addet. CBR, og så var det 6. Og så adder vi også lige Emil. Jeg vil skære sådan en vagtrap. Det kan godt være min, dreng. Det kan godt være min. Her, ja. Add mig lige, Kasper. Er det ham der, Marven? Ja. Nå, ja. Jamen, jeg er lige gammel at lave en trap. Er der? Okay. Så løber vi alle sammen bare. Ja, jeg holder mig bare tilbage. Emil, må jeg gerne få jer til din stil? Har jeg til... Victor siger, det har jeg også. Nej, nej. Kasper, jeg har ikke jer til din stil. Kan du ikke lide mig? Dreng, min selv bliver et kisterum igen, okay? Min selv er et kisterum igen, ligesom en på Free Girl. Han, der er bare et kisterum, okay? Ja, godt ind med det der, det er godt. Ja, vi prøver, dreng, vi prøver. Jeg tror, vi skulle med armor. Jeg kan ikke løbe. Shit, jeg kom til at tage noget... Ej, tøs, mand. Så løber han. Kom hurtigt ind i min celle, ind i min celle, dreng. Jamen, jeg har spurgt ham. Han har ikke svaret mig noget. Hallo, vi er der lige alle sammen hinanden til cellerne, okay? Sikkert. Men vi er der alligevel lige alle sammen hinanden til cellerne, okay? Jeg har til min. Fed. Sådan der. Jeg bruger min igen, på grund af, jeg bruger for lidt jern. Okay, det var svige. Altså. Jamen, rolig nu, rolig nu. Okay, jeg er blevet fanget ned i minen. Jeg kan ikke finde udgangen. Ej, du er ikke engang der, mand. Lol, jeg lægger. Jeg lægger. Jeg er min. Ja, han er der. Boost, Emil, boost. Kom, vi løber bare tilbage til cellen. Jeg har 6 iron, så kan vi begynde at lave lidt iron gear.
Det ved jeg ikke. 7 minutter. What? Jeg kan ikke engang åbne min egen chester. Lad, hallo. Sådan. Ej, hallo, jeg kan ikke engang åbne nogen chester. Hvad sker der? Lol, så mister jeg bare mit internet. Hallo, dreng. Jeg kunne rende og se, at jeg løb rundt, ikke? Men jeg kunne ikke engang selv åbne eller gøre noget. Hvor har vi... Der var et crafting table. Ej, bare lad være. Det tror jeg er min. Er det min? Jeg kan altså ikke høre nogen stemmer lægge, så jeg tror faktisk, det er min. Okay. Mig? Ja, ikke? Jo. Jeg kan godt se dig. Der er en vagt ud, Wow, jeg lægger. Jeg har lige fået det der pis. Sådan der. Ej. Dreng, jeg lægger. Åh, yes. Åh, boost, mand. Dreng, vi hugger lige noget irons, så vi kan få noget, ja, og så bagefter skal vi få noget jerngear, så skal vi bare rende rundt med jerngear. Det ved jeg ikke. I DP, tror jeg. Hallo, jeg var lige ved at dræbe ham der et kop alene. Eller hvad han hedder, kub eller sådan noget. Hallo, dreng, skal vi ikke lave selv? Hvad? Nej, det er jeg har liggende. Hallo, dreng, skal vi lave kisterum ind i min celle? Jeg har allerede 2 kister. Ej, du skal vente med selv. Åh, jeg har lige fundet mig på selv. Får man egentlig sin penge igen? Får man sin penge igen? Tag crafting tablet hurtigt. Tag alle tingene i chesten. Wow, jeg lækker. Lol, dreng, jeg kom til at unclaim min celle, ikke? Og så bugger jeg nu. Ej, oh my god, nu lort. Hallo, kom over til min celle, dreng. Jeg sidder fast inde. Ja. Kan jeg tage lige alle mine ting? Men lad være med at tage dem på. Ej, fed. Ja, det vil jeg sgu bare få. Dreng, hvor skal jeg have en celle? Dreng, kan vi ikke alle sammen have celler lige op og ned af hinanden? Wow, der er en, der slår mig i røven. Jeg har droppet en pickaxe. Rip mig, mand. Dreng, vi skal alle sammen have en selv med Weedy. Ej, dreng, nu bliver jeg bandet for flyhack. Nå. Jeg lægger bare totalt. Det er min stemme, der lægger. Øj. Sådan der. Men drenge, når vi har waitet alle cellerne, ikke, så køber vi
celler lige ved siden af hinanden, okay? Og jeg har fundet nogle gode celler, hvor vi skal være i. Og der er ikke flere gode celler. Jo, her var den ene. Ej, så er nogle, så sådan en tørst. Hallo, dreng, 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 kom ned ved jer selv. Ja, men vent lige, vi skal lige ned og have celler. Prøv lige vent, vi skal lige alle sammen have celler ved siden af hinanden. Dreng, vi køber 4 celler lige ved siden af hinanden. Okay, Victor, du har købt din der. Emil, du køber din her. Jeg køber den her her. Og jeg køber den her her. Det her over, det er min. Du køber din der. Mit, det er kisterum, okay? Fordi der er allerede masser af kister i. Der er ingenting i. Hallo, Victor, må jeg gerne få min pickaxe tilbage, som du fik af mig? Nej, hvad for den? Tak. Nå, jeg har kun 2 tilbage. Men lige, jeg står lige af dig alle sammen. Sådan, nu har I alle sammen været til min. Alle sammen, vi er der hinanden til cellerne, okay? Lad os finde den. Vi har jo lagt dernede. Well? Ja, ja. Dreng, 2 2 celler skal være med farming, ikke? En skal være med traffic, og så den sidste, det skal være en med, hvad hedder det nu? Det hedder... Ja, den der skal være farm, og... Hallo, hvorfor du slet din celle, Emil? Og så skal være, så også være en farm og celle der. Det her skal være en trap, okay? Prøv at se, hvor mange kisterum jeg allerede har. Okay, godt. Den der lille en? Ja, du tager den bare. Åh ja. Jeg render og hugger lidt, så jeg kan få råd til en celle ind på det til. Hvad? Okay, fed. Den har, hvad var det nu? Det er Kasper, der har den. Hvor, hvem skal så have to af dem? Okay, godt nok. Jeg kan godt finde ud af at lave en god trap. Bare lad mig om den. Hvis nogen af jer har et par døre, så må jeg så gerne lige låne dem. Okay, må jeg få dem? Det er faktisk det, jeg bare skal bruge. Åh, tak. Okay, hvis når vagten den kommer ind her, så burde der sådan en blok der. Og så blokker vi den ned her. Og så sætter vi en dør der, og en dør her. Sådan, så kan de være trappet 2 steder. Men du må ikke ødelægge dit crafting table, okay? Ja, det er sådan til trap ting, vi lægger derinde, okay? Og ikke de der 64 sten, dem skal jeg sgu sælge.
Ja. I den her oppe? Det ved jeg ikke. Må jeg gerne få stenene? I må ikke lige tage de der sten, som jeg ikke gerne vil brænde herinde. Dem skal... hvem satte et eller andet oven i mig, mand? Hallo, dreng, jeg bukker ind i min egen chest. Hallo, dreng, jeg bukker ind i min egen chest. Kan I se mig inden? Haha, lad jeg bukke ind i den. Jeg har ikke fået noget brød. Der kom, jeg kom til at tage to. Hvem tager mit sten? Det ligger, det bliver lagt der. Det er okay, så. Hvor er BM egentlig? Nej, det kan jeg ikke. Nu kan jeg godt huske det. Det kan jeg faktisk selv ikke helt huske lige igen nu. Det var jo her om det var rigtigt. Det kan jeg godt huske nu. Det var hvor vi jagtede ham. Jeg har intet med, så nej, jeg har kattet ikke i noget. Jeg har 306. Lol, hvordan har du så mange penge? Folkens, tusind tak for med. Håber I smider like, subscribe, hvis I vil, og så ses bare i næste video. Hej hej. Hej. Her er der dem. Der er en gang efter os! Er en gang efter os! Vend jer om! Jeg blev bange. Kom. Ja, bare vend jer. Nej, Kasper, kom tilbage, du dør! Kasper dør! Nej, jeg dør også nu! Nej, jeg får ham! Holy crap, en combo jeg fik! Kasper, kom ud hurtigt, jeg slår til ham! Kasper, til siden! Nej, jeg vil lige være for ham, Kasper. Jamen, jeg vil lige være for ham der, Iron Guy. Han kunne ikke ramme mig. Jeg forstår ikke engang, hvorfor. Så køber jeg den her selv. Fed. Drenge, kan vi ikke bare lave en celle til et rent kisterum? Ja, det finder. Hvordan gør man? CB, nej, det var ikke sådan AS friend. AS Hej nu, og hjerteligt velkommen til Unicorn. Så ja, vi spiller sammen med Victor, Kasper og Emil. Så ja, og skumbananen. Men han er ikke inde lige nu. Så ja, vi skal bare ud af hans sted, og skal prøve at flænge vagt, når vi lige har fået fuld jernkædring. Skal vi ikke? Ja. Hvad hedder nu den sidste diskvitter? Sådan der. Ja, okay. Jeg har jo ikke engang en YouTube-sal endnu. Ja, det skal jeg nok spørge. Okay, dreng, nu tror jeg altså nok, at vi har nok til en sal. Nej, lad være med at løbe ud af mine, på grund af, så vi nemmere dræbe. For det er en diagaj jo. Så kom lige her hen.
Lol, der er en dyr der. Nå, jeg tror, man kunne hakke den. Okay, kommer der. Emil, kommer der. Er det? Kom, hak. Nej, der er ikke PvP herinde. Okay, kom, nu løber vi. Ja, det skal jeg nu. Jeg magter bare ikke at gøre det, når jeg løber her. På grund af, så kommer der sikkert hende der diagrene og flækker os. Prøv at se ham der. Okay, shop. Den er her. Shop er herovre. Sell. Ja, der. Det var sgu ikke X-ray. Jeg kender bare sådan noget, når de gør det der. Der. Wow, man får meget ud af cobblestone. Ej, en fed server. Lel. Ja, gem jeres jern, selvom jeg kom til at sælge mit jern. Kæft, det er også bare god, mand. Okay, kom. Vi løber. Kom her. Emil, kom tilbage. Ellers bliver vi helt sikkert dræbt af hende der jern. Okay, nu kan vi løbe. Så flækker vi ham. Bandeklubhus. Ja. Okay, Universe Korn sælger kommer snart sælge. Adfrim. Okay. Jeg kom til at skrive det der AS forkert. Nå, det vi alle sammen skal lige logge ind og ud, okay? På grund af, man kan ikke... Nå, man skal... Alle sammen skal lige hurtigt logge ind og ud. Sådan der, jeg er inde igen. Okay, nu kan jeg adde jer. Sådan der. Så skulle Emil også blive addet. CBR, og så var det 6. Og så adder vi også lige Emil. Jeg vil skære sådan en vagtrap. Det kan godt være min, dreng. Det kan godt være min. Her, ja. Add mig lige, Kasper. Er det ham der, Marven? Ja. Nå, ja. Jamen, jeg er lige gang med at lave en trap. Er der? Okay. Så løber vi alle sammen bare. Ja, jeg holder mig bare tilbage. Emil, må jeg gerne få jer til din stille? Har jeg til... Victor siger, det har jeg også. Nej. Kasper, jeg har ikke jer til din stille. Kan du ikke lide mig? Dreng, min stille bliver et kisterum igen, okay? Min stille er et kisterum igen, ligesom en på Free Girl. Herinde, der er bare et kisterum, okay? Ja, godt ind med det der. Det er godt. Ja, vi prøver, dreng. Vi prøver. Jeg tror, vi skulle med armor. Jeg kan ikke løbe. Shit, jeg kom til at tage noget... Ej, tøs, mand. Så løber han. Kom hurtigt ind i min celle, dreng. Jamen, jeg har spurgt ham. Han har ikke svaret mig nu. Hallo, vi er der lige alle sammen hinanden til cellerne, okay?
Sikkert. Men vi er der alligevel lige alle sammen i hinanden til cellerne, okay? Jeg har alle til min. Fed.